Mine damer og herrer, det der er værd, navnet Q. Bam. Som I kan se, så er det en dejlig solskinsdag i dag, og alle er totalt glade, og Danmark rammer 25 lange, store, flotte grader i dag. Derfor så skal der selvfølgelig ske et eller andet andet, man kan ikke sidde indenfor og spille computer hele dagen lang. Man skal ud og bage i den her fantastiske sol, som vi endelig er blevet blessed with from the upper gods of suns. Der er selvfølgelig ikke noget sjovt spas i at se mig gå rundt i den her have, hvor vi har slået græsset rigtig pænt og klippet hækken rigtig pænt. Det er der ikke noget sjov i. Derfor så skal vi selvfølgelig have jer indblandet. Og det er simpelthen dig derude. Det er jer, der får lov til at bestemme, hvad vi skal i dag. Der skal ske alle mulige vilde ting, og I får muligheden for at udsætte os for nogle ting undervejs på den her tur. Mig og Morten, vi havde to gode idéer til, hvad man kunne lave i sådan noget her vejr. Og det ene var, at vi skulle ud og køre mountainbike på en bane. Og det andet, det var, at vi skulle ud og sejle på en sø ude ved Silkeborg i en kano eller en kajak. 57% af jer har sagt, at vi skulle ud på en havkajaktur. Jeg er ikke sikker på, at jeg kan tage kamera med på en kajak egentlig. Så det bliver nok en kanotur. Så lad os komme afsted til Silkeborg og få det her skudt i gang. Så er vi kommet til Silkeborg, det smukkeste sted i Danmark. Valget stod mellem Sluse, Affel og Isbjørn, og I har simpelthen valgt mig i morgen. Begge to skal forskæles med sådan en 5.000 kalorier mindst her. 5 kugler, guf, soft ice og flødebolle. Men nøj, altså jeg tænker, der er jo ikke nogen mennesker, der kan spise sådan en hel en her. Mohelle? Ja. Og far Tony kunne nok også godt. Hun er så med sådan en. Shit! Kan du huske den der lomme stadigvæk der? Ja, helt sikkert. Det er fordi, at... Godt, jeg er ready. Det er godt, du skal have den der. Ja. Okay. God tur. Tak skal de have. Så er vi klar. Ej, vi skal ikke ind i under broen. Okay. Nu har vi sgu afsted. Så er vi kommet fra land, og vi har simpelthen taget alt kameraudstyret med ud midt over af hav simpelthen. Og Morten han ruer titten deromme bagved, og det hele det gynger. Jeg må hellere hjælpe lidt, vi har en lang vej. Ja, men fuck everybody, man. Genom. Ja. Det er totalt nøjeren, der kommer sådan nogle rimelig store både forbi nogle gange, man lige skal undvige. Så er vi kommet lidt længere hen, og det er altså faktisk en smule hårdt at sejle rundt herude. Men vi vil gerne have haft vores redningsvest af, så vi kunne bedre comprehend. Men der er simpelthen 57% af jer, der har sagt, at vi skal beholde redningsvesterne på, så det gør vi selvfølgelig. Vi skal selvfølgelig have en lille forfriskning nu, og der har vi simpelthen, om vi skal drikke cola eller en lille baje. Og vi vil rigtig gerne have en lille baje, så vi håber selvfølgelig, yes! 54% har stemt, at vi skal have en bitte baje. Ej, så er der fem vikingerne på tur her. Vi skal ned ud på eventyr, fordi der er nemlig øer og mysterier derude, der skal løses. Åh, væk, mand. Lortepind. Har lige lifehack. Tag skoen af, så kan jeg den bruge som dåseholder og solbrilleholder og alt muligt andet telefonholder her. Styrmand, lad os komme afsted. Det er fast, jo. Ah, det er fast. Lonnie. Ej. Okay, jeg dukker mig. Bare kom, jeg skal skyde. Hallo. Så er vi klar! Mine damer og herrer, vi skal den her vej, og der er simpelthen en nem vej rundt om lige her til venstre, som er mega easy, og så er der simpelthen den svære vej ind igennem 7. Ej, 64% har sagt, at vi skal tage den svære vej. Ja, vi skal igennem 7. Nå, okay, fint nok. Vi er klar til at konkurre igennem 7. Men vi har sgu da klaret den! Vi kom igennem alt det der lort! Morten han så et skilt nede på bunden på et tidspunkt, der lignede så lidt en hej, der svømte rundt herude. Det var lidt nøjeren. Ja, jeg fik fandme chok. Fordi vi skal lige rette den her op, ja. Den her ø her, vi er ved lige nu, den har vi fået at vide, at den må vi ikke sejle ud på. Og så er det seriøst, fordi der er en kæmpe stor svane, som har en rede der.
hvor den sikkert ligger og passer på sine børn. Og hvis der er noget, jeg ved, så er det, at dyr de kan gå fuldstændig amok, hvis man kommer for tæt på deres æg eller deres børn og sådan noget. Så nu sejler vi lige forbi den, så I lige kan få et glimt af den, men den kiggede virkelig nøjeren op. Jeg helt synes, jeg blev faktisk lidt bange. Hvis sådan en svane, den lige hopper ud og skal lige beskytte sit territorium, ikke? Men det er fandme også sindssygt. Det er ligesom, der ligger sådan en sjælden Pokémon lige der. Sådan en Lugia. Jeg er i rynde svanen her. Ej, det er fucking lige meget. Vi skal ikke derind. Vi skal ikke så tæt på. Der er simpelthen en svane rede lige der også. Som der virker til at have været unger i, selvfølgelig. Og kan I se, hvad der ligger lige ved siden af der? Plastikflasker og glasflasker. Men ja, det er simpelthen alt det lort, som du smider ud i naturen. Og det slår super mange fugle ihjel, når de får små plastikkapsler og pisser lort i hovedet. Eller og spiser de her plastikting. Så dør de simpelthen tit af det. Nogle gange, hvis du ser et fugle lig, så er det bare fyldt med plastik. Nå, nu skal vi til at komme væk herfra, kan jeg godt mærke på det hele. Men tænk over, I skal ikke smide fucking plastik i naturen. Og der er brandnæller her. Lige foran os nu, der er altså den hemmelige dal, og der står simpelthen, at man ikke må sejle derind. Vi har spurgt jer derude, om vi skal sejle ind alligevel, og lad os prøve at se, hvad I har sagt til det. Tør du godt, Morten, hvis det nu er? Of course, der er bajer. Er der bajer derinde, tror du? Fandme lækkert, jo. Så virker det fandme ned, og hvad er der noget kalde ud for? Okay, vi har kigget, og der er simpelthen 85% af jer, der siger, at vi skal sejle derind alligevel, selvom vi ikke må. Okay, det er jer, der har bestemt det her. Vi har stadigvæk vores redningsvest på, takket være jer. Så nu sejler vi ind i en hemmelig dal og ser, om vi kan finde Loch Ness. Eventyr! Det kom her snart, du. Det kan jeg godt love dig for. Wow, siger jeg. Hvad siger du, mor? Jeg siger, at det er vanvittigt. Vand! Anders Sand og Anders Signe, de er med lige her. De er simpelthen så hyggelige, altså de er helt sikkert et lille andekæreste par. Prøv se, hvordan de hygger. Åh, de kysser. Når folk siger til mig, flyt til København, så siger jeg, flyt til Silkeborg. Sådan er det. Nå, vi tager lige en lille breaker her og hygger os lidt. Måske lige får en lille forfriskning. Jeg har faktisk en sjov lille ting med, Morten. En flaske Fallstar mjød. Ja, det er mjød simpelthen, som jeg har købt af en gut på krammermarkedet. Vi tager os en kop mjød. Lige nu, der sidder vi jo det smukkeste sted, tror jeg, Danmark nogensinde har set. Altså det her, det er meditering. Det her, det er healing for sjælen. I hvert fald, vi har spurgt jer inde på Instagram, om vi skal fiske med den her lille udulige fiskestang. Og se om vi kan fange noget. Råben ryger jo ikke engang ned, jo. Den ligger bare der, jo. Jeg tror, det er meningen, at man putter en musling på, og så fanger krabber med den, faktisk. Den er allerede gået i stykker, kan jeg se. Nå. Jeg tror, jeg var en af Cæsars bedste roer i mine unge dage. I hvert fald 62% eller sådan noget af stedet, at vi skulle filme vores actioncam, og det vil sige, at på vejen hjem, der vil jeg prøve at lave nogle skud under vandet med den her, se om vi kan finde nogle enten skatte, dinosaurer, knogler, jetfly, alien treasures, pirate treasures, alle former for skatte. Så lad os dyppe. Kæft, det er vildt herude, man! Jeg ved ikke, om det overhovedet kan se en skid, eller om det her er bare totalt useless. Vi begynder at sejle hjem af. Vi er ved at være færdige med kanoturen. Der er gået 4 timer. Maja og Morten, vi vil selvfølgelig gerne bare lige sige tusind tak, fordi I derude har bestemt, hvad vi skulle lave på den her sommerdag. Smid et like, hvis I synes, at vi skal gøre det her igen, så kan det være, at vi tager et nyt sted hen. Hvis du har lyst til at stemme næste gang, vi laver at følge og bestemme min dag, så kan du gerne følge mig ind på Instagram, IQ Miller, eller du kan selvfølgelig følge Tracksmiller. Tracksmiller ind på Instagram. Okay, Morten, sæt sejl! Eventyr! Og vi har medvind på vejen hjem. Woo!